Her får Freja at vide af lægen, at hun er lammet fra halsen og ned, og hun nok aldrig kommer til at gå igen. Hun kan heller aldrig selv gøre nogle ting alene. Her spørger Freja, om hun ikke må få aktiv dødshjælp. Desværre er der ikke aktiv dødshjælp i Danmark, så der er ikke mulighed for det. Der er nu gået 10 år efter ulykken, og Freja ligger og lider. Nu spørger Freja lægen, om der ikke er mulighed for, at hun kan få aktiv dødshjælp. Det kan hun godt, for der er aktiv dødshjælp i Danmark. Frejas mor skriver under på papirerne, så hun kan få aktiv dødshjælp. Denne sprøjte går ind og stopper de røde blodlemmers aktivitet. Det gør, at blodet bliver til en tykkere masse, så blodet ikke længere kan komme igennem de tyndeste blodkar, man har i ens krop. Det vil stoppe ildtilførslen til ens organer. De første organer, der vil lægge mærke til, at der ikke kommer flere ild, det er hjernen og hjertet. Lige så snart hjertet lægger mærke til det, stopper hjertet med at pumpe blod rundt. Det vil så gøre, at man lige så stille vil sove stille ind. What about